Nej, kaptajn, stop! Kaptajn, stop! De hører os! Prøv at se! Ja, det er spændende. Men skal vi nu ikke se at komme afsted? Hvad med missionen? Du har ret. Vi har en mission. Vi må tilbage omgående. Skal vi gå? Ja, skal vi nemlig. Okay, nu har de hørt os. Se, jeg tror altså, de har hørt os. Jeg tror, det er bedst at stoppe. Tror du ikke? Du kommer. Se, de kommer. Kaptajn, de kommer. Ja, du er det her.